Hvad er lyspunktet i din hverdag, og hvordan synes du, at velfærdssamfundet spiller ind i din opfattelse af lykke? Jeg er rigtig glad, fordi jeg kan gå på biblioteket og læse bøger også under min hverdag. Jeg er rigtig glad for. Og så jeg kan gå til lægen og gå i skole gratis. Jeg er rigtig glad for, men specielt det med bøgerne. Og det synes du gør dig gladere? Ja, for helvede. Bøger, det er lige mig. Altså, den er jeg sammen med min hund og med min familie, og når jeg har det sjovt, når jeg griner, det er sådan lidt på en min hverdag, tror jeg. Skal jeg sige det sådan lige her? Ja, bare sig det. Det er naturen, som er så smuk i Danmark, og glæden til at komme hjem til min familie og min hund. Glæden til at se min kæreste. Det gør mig glad. Synes du, at vores velfærdssamfund har nogen sådan rolle i forhold til sådan din opfattelse af lykke? Nej. Nej. Så det gør dig ikke glad, at alle folk kan få en gratis uddannelse, og hvis du nu falder og brækker dit ben, så skal du ikke betale 4.000 kroner for at få det. Okay, måske. Må jeg ændre mit svar? Gerne. Okay. Jeg er glad for, at vi får muligheden for at tage en uddannelse, og så på den måde få nogle flere venner og flere bekendtskaber igennem det, og så synes jeg også, det er rart, at man har sådan en sikkerhedsnet, som man kan altid falde tilbage på, hvis man skulle blive skadet eller sådan noget. Yes. Super. Selvom man måske ikke lige, hvis for eksempel, hvis vi ikke havde det velfærdssamfund, vi har, jeg kigger meget på dig, for jeg gider ikke, hvis vi simpelthen ikke havde det velfærdssamfund, som vi har, så kunne jeg måske være her, for eksempel. Eller, der er mange, der ikke kunne være her. Men også for eksempel som os, der lige har været i USA, og se, hvor meget familierne kæmper for at få råd til, at deres børn skal gå i skole. Det er en kæmpe stor stressfaktor, som vi ikke behøver at tage stilling til her i vores velfærdsstat. Så I vil sige, at velfærdssamfundet faktisk er sådan et af lyspunkterne i jeres hverdag? Ja. Lyspunkt er at komme i skole og være sammen med søde venner. Og vores kat. Ja, komme hjem efter skole og få en krammer, det er så kæleligt. Ja. Og hvordan synes I sådan, at sådan velfærdssamfundet sådan i en helhed ligesom gør jeres liv bedre? Hvis I altså synes det. Det var jo lidt af det, Sara sagde, når jeg kom i skole, at de giver gratis uddannelse. Alle har mulighed for at få en uddannelse. Lige meget social baggrund og sådan. Ja, præcis. Så det er også ligesom ligheden i samfundet? Ja. Hvad er lyspunktet i din hverdag, og hvordan synes du, at velfærdssamfundet har en indflydelse på din opfattelse af lykke? Det synes jeg var 2 spørgsmål på en gang. Ja, det var det også. Lyspunktet i det er selvfølgelig min familie. Det er den glæde, jeg har hver dag at komme hjem til den. Jeg får aldrig skæld. Og hvad var det andet spørgsmål? Hvordan synes du, at velfærdssamfundet sådan har en indflydelse på din opfattelse af lykke? Jamen, jeg har det jo på den måde, at der er nogle rammer, der bare er i orden. Det vil sige, at jeg behøver ikke bekymre mig om jeg har råd til at komme på hospitalet og få en behandling. Jeg er også sikret mod arbejdsløshed og mod socialt behov. Så på den måde synes jeg, at velfærdssamfundet fungerer rimeligt, og samtidig er det også i stand til at skabe noget tryghed i form af en begrænsning af kriminalitet. Så det vil også sige, at jeg føler også, at jeg og min familie kan være mere trygge, end hvis vi levede et liberalistisk samfund, hvor det var alles kamp mod alle, og der var nogen, der kom til at tabe så meget, så de var nødt til at leve af kriminalitet. Og på den måde havde en perverteret opfattelse adfærd. Tak. Selv tak.